Så optager vi. Han gider ikke. Forward! Men han skal Han skal blive her og holde øje. En mand rundt. Oh, ich bin so unnötig. Vi sætter stort skjold ude i hullet derude for at undgå, at vi bryder igennem timerne og bruger højre. Det vi gør er, at vi presser alligevel, og så skal du komme ind i den vinkel, der opstår, når vi drejer den. Der kommer 20, 25 grader, 35 grader. Hvorfor lave spyd? Altså først, vi vender. Du stiller dig bag på tråden. Så hæver jeg hårdt, skal du ramme. Og så stikker du skråt den vej ind på den. Skråt mod venstre. Højre. Og så Jeg tror, Claus er glad for, at jeg har tabt ud. Gør det så meget, du skal vende. Slår du mere, slår du mere. Cool. Ja. Men du skal vende den, så vi kan presse den helt op igennem. på det store skjold derude. Hvis det drejer, så kan det ikke holde os. Men vi kan ikke komme igennem, hvis han bare står. Nej, det prøv. Du skal bare... Ja. Line one ready. Der er bare et langt skud på min venstre, som jeg er sårbar overfor. Line one forward. Forward! Alle de ting, der ikke gjorde, så det gør ikke alvere. Vi er nødt til at komme ind og så tage kontrollen fra starten af, så man ikke skal afhængig af det andet lort. Og det betyder, at vi skal knalde den linje herovre. Og vi skal gøre det hårdt, men når de lukker os ind i de grene, så får vi stille, og så har de også fordi de gode på de lange. Så må vi rykke. Spænd på det kort. Jamen, vi skal aldrig ramme en del af det. Så må vi rykke. Kom. Der må linje følge. Sissel, du er nødt til at komme hurtigere frem. Front, ready! Forward! Lige her, lige her. Op og tag! Op og tag til grund. Ja. Skyd, højre flanke! Ja, skyd, højre flanke! Ja, fint. Vi sidder måske lidt lavt i forhold til kødsålen, men den er ren. Hoften er god nok, det er der den på hård. Det var under hoften. Men det var fint. Det så godt ud. Jeg kom ind, og så tog du den indenom. Det var super små glæde der, Simon. Indenom der? Nej, jeg var her, og så kom den her indenom, og så kom den igennem 2 3. Jeg løber over. Jeg vil være fucking opmærksom på vores vægteflanke ikke bliver rullet. Ja, så er det bare fint. Nej! Hey, go, Thor! Nej! Den er knækket, vi skal rulle nu.
Jeg var helt sikker på, at han var død også. Okay, de var ikke vant til at stå på gul. Nej, men altså, der er godt nok på sukkeren, der heller ikke 2 års tid, så han tog også rødninger, og er helt sikker på, at han har flere 3 gange. Men okay, så går den bare hårdt næste gang. Out fucking standing. Very fucking nice. De var lige pludselig nogen, der var dårlige mod skud, må man sige. Linje! Forward! Forward! Ragfast der. Op i den. Ja. Ja. Giv pladsen! Jeg tager mig på en rimelig overtal. Så den der. Der er ikke noget overhovedet. Super blæs, mand.